engagerede medborgere. Hvor er det dejligt, at der er så mange, der har trodset vejrudsigter med orkan og havstigninger. Foreløbig så er vejrguderne med os, men det skal vi jo nok ikke regne med, de bliver ved med at være. Terror, flygtningestrømme, krige og konflikter, utryghed og stigende ulighed i verden. Wow! Verden har nok af bekymringer. Verdens ledere mere end rigeligt at tage sig af. Så kan det der med klimaet ikke godt lige vente lidt? Hvem ved? Måske var det det, Danmarks statsminister tænkte, da han på sit partis landsmøde i en timelang tale ikke fandt plads til at nævne klima med ét ord få dage før COP21. Men nej, klimaet kan ikke vente. Og det er der rigtig mange grunde til. Jeg vil bare nævne en i dag. En af grundene er nemlig, at mange af de problemer, vi lige slås med, hænger sammen. Tag nu bare Syrien. Hvad var det nu, der skete i Syrien? I 2007 begyndte en historisk voldsom tørke. Den fortsatte ind i 8, fortsatte ind i 9, fortsatte ind i 2010. Og den blev så alvorligt, at 1,5 millioner syrere måtte flygte fra landområderne ind til de syriske byer. Der havde man allerede rigeligt at gøre med at håndtere flygtningene fra Irakkrigen, og man har et autoritært Assad-regime. Der er mange grunde til, at det er endt i borgerkrig i Syrien. Men klima er en af grundene, for klima spiller der den rolle som threat multiplier. Det, der gør andre trusler endnu mere alvorlige, som blandt andet Pentagon og det sikkerhedspolitiske establishment har advaret imod. Klima forstærker andre udfordringer, kloden har. Derfor skal Paris enes. På COP15 sagde jeg, nogen kan huske det, let's get it done. Fordi jeg sagde, hvis vi ikke får det gjort, så risikerer vi, at der går år, før verden får en ny chance. Så det skulle desværre vise sig at være rigtigt. Men nu er den nye chance der. Og hvilken forskel. Hvor Kina og USA i rigtig mange år har spillet det der spil, som jeg kalder after you, sir. Den ene flytter sig ikke, så længe den anden ikke flytter sig. Og den anden flytter sig ikke, når den ene ikke flytter sig. Tænk, hvor har vi ventet længe på, at verdens 2 største udledere af CO2 også skulle komme ind i kampen. Det ser ud til, at de i hvert fald er på vej derind nu. Det er en meget stor forskel. Der er mere end 170 andre lande, der også er kommet med deres bud på, hvad de vil gøre. Det ligger også på bordet i Paris. Og ved I hvad? Prisen på løsningerne, teknologierne, ikke mindst de vedvarende, er faldet drastisk siden København 2009. Vidste I, at sidste år, 2014, ganske vist det varmeste år nogensinde registreret. Det er så en rekord, som 2014 kun har cirka 4 uger endnu, så bliver den overtaget af 2015. Men sidste år, der blev der installeret mere ny energi i denne verden, som var vedvarende, end som der var kul, olie og gas. Ting flytter sig.
Omstilling, tror jeg virkelig på, er begyndt. Og ved I, hvor jeg også ser det? Jeg ser det, når investorer er begyndt at forstå risikoen ved klimaforandringer. Når Bank of England, Norges oliefond, Rockefeller Foundation, Nordea Bank, pensionskasser og mange andre investorer begynder at skifte investeringsspor, især væk fra kul, ja, så sker der noget. Og der sker blandt andet det, at kulaktierne rasler ned. På trods af de der positive ting, så har jeg det samtidig lidt som i festen. Filmen, I ved, at man kan holde 2 taler. Man kan godt holde en tale om alt det, der går den gale vej på klimaområdet. Og med alle de investeringer, der laves hver dag, der er mere investeringer til gårsdagens samfund, end til morgendagens samfund. Man kan også godt holde en bekymret tale om alt det, der ikke er i hus endnu i Paris. Finansieringen, tilpasning, hvor tit og hvornår skal man igen mødes og sørge for, at man rent faktisk holder sig under de 2 grader og får lagt noget oven i de tilsagn, der allerede er på bordet. Men odds er bedre end længe for en aftale, og ikke bare én aftale. En aftale, der betyder noget. En, der skubber på udviklingen. En, der gør op med business as usual. Og omvendt, en, der markerer, at vi må ændre vores forestilling om, hvordan fremtidens vækst skal skabes. Bliver det gratis at lave den omstilling? Nej, det gør det ikke. Og det skal vi selvfølgelig ikke bilde nogen ind. Men det mennesker må forstå, også alle dem, der ikke er her i dag, det er, business as usual kommer også med en virkelig høj pris. Business as usual er alt andet end gratis. Derfor, jo før vi begynder at sætte rigtig pris på forurening, på ressourcespild, på CO2, jo før vi holder op med at tale om omstilling som noget, der bare er dyrt og skadeligt for konkurrenceevnen, men noget, som også rummer muligheder. Jo før det virkelig trænger ind i alle regeringskontorer, inklusiv i den røde bygning dernede bag jer, at klima skal tænkes konsekvent ind i de økonomiske dispositioner. Og jo før virksomhederne ændrer praksis ned gennem hele produktionskæden, jo før alt det, des bedre. Og venner, tiden er knap. Ingen må tro, at omstilling er let. Og ingen må tro, at omstillingen kommer hurtigt nok, uden at hver eneste af os tager ansvar. Som borgere og som forbrugere. For naturligvis er det svært for regeringer at tænke og handle langsigtet, når politik og medier i så deprimerende grad er præget af kortsigtet tænkning, short-termism. Lad os også i vores konkrete adfærd vise beslutningstagerne, at vi forventer, at de tænker længere. Ja, det er faktisk ikke bare noget, vi forventer. Det er noget, jeg godt synes, vi kan være bekendt og kræve af politikerne. Ved I hvad? Løsningerne er der. Teknologierne er der. Viden er der. Mulighederne er der. Lad os i dag sende et stærkt og utvetydigt signal til vores regering, til alle regeringer, til hele Paris, at vi som borgere, som forbrugere og som ansvarlige medlemmer af verdenssamfundet kræver handling nu. Af politikerne, af virksomhederne og også af os selv. Paris skal give os rammen. Paris skal give omstillingen den nødvendige og den ambitiøse retning. For det der med klimaet har
allerede ventet mere end nok. Få nu lavet den klimaaftale nu.